Tænk lidt, eller... Det kan jeg ikke, Palma. Der kan ikke ske noget lige nu. Du behøver heller ikke have den der facade hele tiden. Det er okay at have det dårligt. Man kan godt sige det. Hmm. Jeg skulle også kede af, at jeg brændte af tidligere. Jamen, jeg har haft en god aften. Ja, det var grineren. Vi fandt en brændeslukker. Nej. Det var sygt. Mm. Men skal vi ikke være sammen hele aften? Eller hvad laver du her? Jo, det ved jeg ikke. Jeg tror bare, jeg fik lyst til at sige hej. Hej. Fuck, det er dumt. Alma!
er her. Kom. Vi har champagne! Værsgo, Martha. Jeg er slet ikke. Den er der ikke rigtig for mig. Mener du det? Ja. Okay, men så. Den her. Den kan du lide. Den må du kunne lide. Fontæne-type. Lidt mere fontæne-type, ja. Det var meget fint. Jeg så ikke så meget af det. Nej. Jeg kunne fornemme duftet. Ja. Ja. Skal vi gå tilbage til de andre? Ja, det kan vi godt. Eller hvad? Altså, hvad mener du? Jamen, altså, det jeg siger, at vi kan godt være kæreste. Skal vi gå op til andre? Ej, altså, det mener du, Pernille? Det gør jeg også. Ej, Theo, selvfølgelig skal vi to være kæreste. Altså, tror du, at jeg vil sige nej, eller hvad? Altså, jeg får sgu da fucking nervøs. Jeg vidste ikke, hvad du ville sige. Nej, det skal vi. Det er vi da aftalt, at vi ikke skulle. Hvad mener du? Kan du ikke huske, at der er til at blive kærester? Så jeg var bange for at miste dig. Så aftalte vi, at det... Kunne vi ikke. Eller det kunne vi ikke. Det går ikke, Pernille. Det gør det ikke. Nej, det gør det ikke.